Hej til YouTube og velkommen til den her første video på min nye review kanal. Og ja, det første review på den her kanal, det bliver så Zlatan Ibrahimovic. Og jeg vil lige starte med at sige, at hvis den her video rammer 10 likes, kommer der et Christian Eriksen review op i morgen. Og jeg har lige fået Ribéry i en pakke, så ham vil jeg regne også med review. Og måske også et Messi review. Men også sådan regner jeg med at review sådan cirka 3 spillere for hvert ugenhold der er. Hvad mindre det er et godt ugenhold, så kommer der flere, ikke? Men ja, Zlatan Ibrahimovic, angriber på PSG, rigtig god. Medium lav work rates. Og ja, 5 stjerners finter, 4 stjerners svag fod. Og han ser rigtig decent ud. 89 rated. Koster 1.350.000. Og ja, til hans in-game stats her. Hans in-game stats ser rigtig god ud, som I kan se. For eksempel 90 boldkontrol, 80 curve, 88 dribling, 91 finishing, 80 free kick accuracy, 86 long shot, 91 penalties, 93 shot power, 89 wallies, 93 styrke også. Og ja, 84 aggressioner. Han ligner lidt. Og ja, den der boldkontrol, det kunne jeg godt mærke. Han var rigtig holdt på bolden. Det der 4 stjerners svag fod, det kunne han skød næsten lige så venstre ben, som han gjorde højre ben. Og ja, han var bare en allround, rigtig god spiller. Det eneste der ikke var særlig godt ved ham, det var hans pace. Han føles langsom i det. Men ja, det er faktisk alt der er dårligt om ham. Det eneste der er dårligt om ham, det er hans pace. Resten, han er rigtig solid spiller, men han er også meget dyr. Men jeg har valgt at give ham en 9 ud af 10 rating. Det eneste der trækker ned, det er hans pris og hans pace. Men ja, 10 likes, kommer der et Inform Eriksen review op i morgen. Og så regner jeg også med Ribéry og måske Messi. Og ellers skal I bare skrive, hvem I vil have, jeg skal review næste gang. Hej.